i denne glade juletid skal vi ikke kun anmelde spil. Nej, stemningen i højtiden ligger jo i mørket, i duftene og i den vamsede sweater, som holder de kolde gamerskuldre varme. Ja, og i græn. Turismo. Gran Turismo-spillene handler mere om biler end om sindssyge race. Serien har altid blæret sig med det enorme udvalg, og endnu en gang bliver der leveret. For første gang med Gran Turismo 6 dykker jeg nu mere ned i serien end den semi-realistiske kørsel og det absurde udvalg af vogne. Jeg har haft berøring med Gran Turismo før, og jeg har også nydt at spille spillene, men jeg har aldrig spillet det grundigt. Seriens lidt for pæne tilgang til race og den totale mangel på eksplosioner har dæmpet min fascination en smule. Men nu er det altså tid til for alvor at se på den pæne racersport. Lad mig få det åbenlyse af banen med det samme. Gran Turismo 6 er flot, Gran Turismo 6 er meget ligesom de tidligere spil i serien, Gran Turismo 6 har rigeligt af biler, Gran Turismo 6 lader dig køre på månen. Yep, månen. Sweet. Spillets progression fungerer ligesom tidligere. Der er masser af race delt op i 6 kategorier, du skal score stjerner ved at race og tjene et nyt stempel til dit kørekort ved at gennemføre små udfordringer imellem hvert trin. De udfordringer, som giver dig et bedre kørekort, starter meget simpelt. Kør lige ud og brems. Langsomt stiger sværhedsgraden, indtil jeg kommer til at bruge mere tid, end jeg vil indrømme på at få danset den monstrøse Bugatti Veyron rundt om Sky på under 2 minutter og 20 sekunder. Selvom den bedrift kun gav mig bronze, var det nok til at bestå, og jeg er voldsomt tilfreds. Selve racene følger en lignende kurve. De er meget nemme til at starte med og ender med at blive enormt udfordrende. Racet i sig selv bliver efterhånden en sjældent tilfredsstillende oplevelse, når man langsomt lærer banerne bedre at kende og begynder at kunne klare race, som før føltes umulige. På samme måde lærer man sine biler at kende. Mens man kan opgradere en hel del under motorhjelmen, og før hvert race tune den til banens specifikke muligheder, er det dejligt, at man begynder at kunne føle det punkt, hvor vognen begynder at skride ud, så man kan presse maskinen noget mere. Den værste oplevelse, jeg har haft, var, da jeg havde tjent dejligt mange penge og skulle købe mig en ny vogn. På papiret så den Lexus, jeg havde forelsket mig i, ud til at være stærkere end min Nissan, men efter transaktionen var gennemført, opdagede jeg til min rædsel, at jeg på mange områder ikke kunne opgradere den. Det var slet ikke muligt for mig at gennemskue på forhånd, hvor begrænset mine muligheder efter købet ville være, eller at tage en prøvekørsel, og resultatet blev, at jeg var meget skuffet. Min opgraderede Nissan var langt bedre. Dertil kommer, at det tager længere tid at score penge i Gran Turismo 6 end tidligere, og i stedet ligger der små pakker med virtuelle credit, som kan købes for vaskeægte kroner. Det er lidt fæsent. Den næstværste oplevelse var hver gang, jeg skulle kæmpe mig igennem den tyranniske Nürburgring. Alt for smalle veje, alt for mange sving og alt for lidt tålmodighed sendte mig gang på gang ud i en lille sving om med centrifugalkraften. Her manglede jeg lidt nogle eksplosioner, som kunne ende en lidelse, især i det sidste race i den sidste store turnering, hvor jeg virkelig følte, at jeg kæmpede mig op ad bakke, da jeg i nærheden af Nürburgring endte på en 8. plads, som tog turneringens podieplads fra mig. Heldigvis kan man også tage en runde på Nürburgring i et lavere tempo. Gran Turismo viser sit brede favntagende, og spillet tillader en hyggelig Fiat 500 at rulle langsomt op ad bakker, hvor man egentlig bare kan nyde solnedgangen. Alligevel var det heller ikke noget, der kunne afholde den onde Nürburgring fra at smække mig lidt rundt indimellem. Gran Turismo 6 leverer en ren og udfordrende raceoplevelse med det kolossale udvalg af biler og baner, som man efterhånden forventer. Loadtiderne er stadig lange, men de er blevet forkortet markant, hvilket i sig selv kan være en god grund til at opgradere. Til trods for den nye økonomi og mit uheldige køb i spillet, så er jeg altså blevet mere glad for min virtuelle Nissan, end jeg lige havde regnet med.